Noget af det, vi tager med os fra det her, det er jo virkelig den her viden omkring, hvad er det for nogle dele af automationsløsningerne, som vi rent faktisk kan begynde at arbejde videre på og implementere i vores produktion. Ved Velux har vi jo egentlig arbejdet med automation igennem rigtig mange år. Fordi vi har gjort det så længe, så begynder vi også at have automatiseret mange af de her traditionelle industrielle processer, som er nemme at automatisere. Og tilbage der så vi så med en bunke af processer, som indeholder et eller andet, der gør, at de er svære. Det vi har testet her, det er en automationsløsning til isætning af gummilister i Velux-vinduer. Grunden til, at det er svært at automatisere sådan noget som en gummiliste, det er jo, at det er et meget fleksibelt materiale. Jeg vil næsten sige, at hver gummiliste har deres eget liv. Ja, altså noget af det, vi kan se, det er, at nogle af de ting, som vi formodede var svære, altså for eksempel at håndtere pakningerne, sikre sig, at de ligger på den samme måde hver eneste gang, man udfører processen, det viser sig, at det er også svært, når vi laver de her lidt mere isolerede tests. Der, hvor vi egentlig bliver overrasket, det er måske, at nogle af tingene, og det er specielt i rulning af pakningerne, at det faktisk er mere robust, end vi havde regnet med. Og det gør også, at det er noget af det, vi kan tage med videre. Så kan vi måske tage den proces og isolere den og automatisere bare dele af det her. Det gode ved at teste, og måske i særdeleshed ved at få nogle andre øjne på det, jamen det er jo nogle gange, at man prøver noget, som man måske tænkte, om det udelukker, at det overhovedet kan lade sig gøre. Og så alligevel så nogle gange viser det sig, at der er en løsning.